til mig og min søster på påskejagt, som min mor lavede. Og lad os bare få den første påske, jeg har. Okay. Der er små kinderæg og Oreo-æg. Det lille æg gemt dig har, lige indtil du det tager led i troldenes træ. Er det det derude? Eller du tager den her med så. Altså, der er noget herinde. Skal vi lige kigge herovre? Ja, skal vi lige kigge. Og vi har pose med til dem. Ja. Hvad sker der dog? Så kan du ikke sidde med den i posen. Ikke få den af. Der er flere af os med her. Oreos. Og kinder. Her skal vi tisse med det. Det lille æg gemt sig her. Lige indtil du har. Det tager led i skelettet mellem os og dem. Skellet. Os og dem. Fanden. Ikke eller et eller andet. Og min mor, hun har tegnet fint på tegninger på hver, og så står der nummer. Prøv lige at se. Led i skellet mellem os og dem. Skellet mellem dem og os. Jamen, vi forstår det ikke. Er det ikke en hæk? Eller hvad? Så det var en hæk. Der er en fin kanin på. Der er så snart. Nummer 3. Okay. Okay, så vi har fået sådan nogle chokolali. Sådan nogle pinde med chokolade på. Ligesom sådan nogle slikpind. Hvor det lille blomster. Ja. Der er en fin lille tulipan eller sådan noget på. Der var æg igen. Ja. Kinder og Oreo. Det lille æg gemt sig her, lige indtil du det tager. Led vores sammen. Vores sommerhyggen er på vej. Er det nede? Der er resten til. Ja. Det her er det. Yes, sir. Hvorfor du da? Au. Der er også en fin blomst på. Og der har vi igen to slikke chokoladeslikpinde. Yes. Og en sadel. Det lille æg gemt sig her lige indtil du det tager. Led hvor Melvin har sit hus. Så op ved hundehuset. Okay. Der er også sådan to af kyllinger på. Yes. Der er også to af de her chokoladeslikpinde i. Og en sædel, selvfølgelig. Det lille æg gemt sig her, lige indtil du det tager. Led, hvor der grilles. Det vil du over ved grillen. Der er påskeæg på. Påskeæg på. Og det er nummer 7, vi er kommet til. Der har vi endnu flere. Det får godt nok lidt opfyldt her, eller? Igen. Og det lille æg gemt sig her, lige indtil du det tager. Led, hvor gækkebrev kommer ind. Jeg skal sige. Ja. Det er nummer 8, og der er også en fin lille blomst på. Det er simpelthen lukket, den her. Det er en lukket afdeling. Der er også to af de her chokoladeslikpinde. Det lille æg gemt sig her, lige indtil du det tager. Ned, hvor der hoppes højere end højt. Trampolinen. Nå, jeg blev lige mega forvirret.
Der er sådan lige en fin blomst på. Ej, du er meget bedre til at åbne den her, hva? Måske ikke. Og Oreos. Ikke. Yes, sir. Det lille æg gemmer sig her lige indtil du det tager led ved indgangen til fars rige ved garagen. Du kan godt fylde op her, hva? Vi ved faktisk ikke, hvor mange numre der er. Den der så jeg heller ikke. Nej, det har jeg overhovedet ikke. Der er en fin lille kanin på. Er det mig, der yes. Se her. Der er også chokolade, det kan man lige. Der er sådan forskellige dyr på det der chokolade. Okay. Det lille æg gemmer sig her, lige indtil du det tager. Led i det smukkeste træ. Det er vist ude foran. Ja, det tænker jeg også. Der er faktisk ret mange i forhold til, hvad jeg lige havde troet. Ja. Der er et fint lille påskeæg på. Eller et stort påskeæg, faktisk. Der har vi igen. Nogle de fine æg. Det lille æg gemmer sig her lige indtil du det tager. Led. Hvor hækkeaffald venter. Er det derhen ved døren? Traileren. Nå, måske. Jeg tror, det er traileren. Hækkeaffald. Nej, det er nede på den der bræsning. Nå jo. Nå jo. Hvis det stadig ligger der. Det her det er nummer 12. Der er en fin lille køkken på. Der er flere æg. Det er der er fyldt op. Ja. Okay. Det lille æg gemmer sig her, lige indtil du det tager. Ved hvor Albert har sit kikhul. Hvor Albert? Albert har sit kikhul. Altså er det der over ved hækken? Hedder den Albert? Ja, hunden derovre. Jeg troede, det skulle stå en pærte. Den der, der gør hele tiden. Den må vel være herovre. Der er nogle masse fine stjerner på. Og der er vel flere æg. Og oh, et grønt. Det er ret dejligt, jeg er så godt der, så man kan lave noget. Det lille æg gemmer sig her lige indtil du det tager. Ved hvor Killerkent har sit skjul. Er det hans garage? Ja, det tænker jeg. Killerkents garage, det er vores automatiske græsplæneklipper. Hvad hedder det? Græslåmaskine. Græslåmaskine. Ja, nu ved jeg ikke, hvad det hedder. Pæneklipper. Det er her. Er det dig, der tager den? Yes, den var nok helt vores, ikke? Ind i hans garage. Der er også en fin lille kylling, der står og spiser et eller andet. Nr. 14, vi er nødt til. Yes. Han er jo bare der mange. Er det Killerkent, der har et den her? Ja. Flere æg i. Oh, der er ikke mere. Det lille æg gemt der så har lige indtil du det tager. Ved hvor fladet går til tops. Det er vel flagtangen. Det her det er nummer 15. En gække på. En gække. En gække. En gække. De, nej. Der er simpelthen både dem her i og æg. Æg. Har du både æg? Var det vejs ende? Det var det. Var det. Vi fik godt nok samlet godt op her. Yes. Tak fordi I så med den her video. Husk at like, abonnere, kommentere. Og skriv om I vil have Freja med igen. Og skriv om I vil have flere sådan videoer her. Og ja. Hej.